Hej! Kender du det der med, det gør jeg i hvert fald, at love dig selv alt muligt, men du får det ikke gjort. Du får aldrig rigtig handlet på det, du virkelig vil. Du får ikke rigtig lyttet til det, der visker, eller det, den vej, du godt ved, du skal gå. Du får aldrig rigtig prioriteret dig selv sådan for alvor. Du får aldrig set alvorligt i øjnene, hvad det er, du virkelig vil. Den der spirende drøm, som du måske kun taler om til nytårsaften, eller hvis du er i sommerhus med veninderne på en lang weekend. Du får måske hverken prioriteret dig selv i det store eller i det små. Du får aldrig rigtig fundet troen på, at du kan, at der, altså troen på, at du faktisk kan vælge noget andet. Og måske får du aldrig rigtig kigget på de muligheder, der så er. Så hvad er der egentlig af muligheder for dig? Kunne du gå en anden vej? Du bliver ved med at sidde fast i et. Nej, det kan man ikke, og det skal jeg ikke, og det må jeg ikke, og jeg har ingen støtte. Og hvis det var sådan en god idé, så havde alle gjort det. Og hvis jeg gør det her, så risikerer der nogen, der går frem mig, eller jeg mister mit job, mister min tryghed, hvad det nu end er. Så ved du godt, du kender godt til det her med at leve, hvis du kender til de ting, jeg lige nævnte, med en grad af selvbedrag. Og det er slet ikke rart. Og måske ved du også godt, at nu er det tid til at gøre noget ved det. Så kan du forestille dig et liv uden unødvendig lidelse. Et liv med mindre, eller måske helt uden angst. Og et liv, hvor du tager flere bevidste valg. Et liv, hvor du har mod til at udtrykke dig og sige det, du har på hjerte, på en hensigtsmæssig måde, så du kan tage også de svære samtaler i dit liv, som der er en gang imellem. Og kunne du forestille dig et liv, hvor du faktisk har indsigt i dine egne mønstre, kender dine følelser, kan udtrykke dig følelsesmæssigt, er aktivt engageret i dit eget liv, og har sådan evnen til at græde, når du er ked af det, og sørge, når der er noget at sørge over. Og selvfølgelig også at glædes og nyde dit liv, og have positive selvfølelser. Altså have positive følelser om dig selv og om andre. Og en fornemmelse af de nye kompetencer, du tager ind, og du rent faktisk kan mestre noget. Det vil sige, du udvikler dig, og du bliver klogere og klogere i dit liv. Det, hvis du kan genkende det, så har du det, vi kalder for tillidsevnen, som er troen på det gode i dig selv og det gode i andre. Her, hvor der også kommer ro på hele dit indre, og hvor du dermed kan tage de skridt, der er rigtige for dig. Tusind tak for alle jer, der så med og har stillet os spørgsmål i vores sidste video. Det er vi selvfølgelig super glade for. I vores sidste video, der talte vi netop om det her med at se sig selv klart og måske hente lidt hjælp ude hos nogle af dem, der holder af os, hvis vi skal huske på, hvem vi er. Så vi ikke kun lever i det her indre hæmmende selvbillede, som ofte er hægtet op på nogle gamle referencer fra vores barndom og ungdom, som ikke er sande, men se dig selv mere klart. Hvis du er interesseret i at lære det, så gå lige tilbage og se den sidste video, som vi sendte dig, fordi så kan du blive inspireret til det. Tilsammen har Mia og jeg uddannet rigtig mange inden for både coaching og relationskompetence, og vi er nu indgået et samarbejde, hvor alt det, vi har lært gennem de sidste 2 årtier, med alle de mennesker, vi har uddannet, alle de terapi- og coaching-sessioner, vi har haft, i dag, nu, endelig, er vi klar til at sammen give det videre til dig. Og vi er så glade for, at du ser med her i dag, fordi vi har arbejdet meget længe på at kunne hjælpe dig. Og i dag, der vil du gerne... Jeg vil gerne undervise. Jeg vil gerne give en smag på noget af det, du kan få her, som er en del af det samarbejde, vi indgår. Og som vi snakkede lidt om i sidste video, så handler det om empati. Empati og kontakt. Fordi noget af det, som jeg også lige nåede at sige noget om ganske kort, det er, at empati faktisk i dag virkelig er, altså vi kan næsten tale om, det faktisk er et mangelvare. Fordi empati, som der står her bag os, jeg ved ikke, om du måske kan se, empatien er det, der rent faktisk binder os sammen. Og empati er også det, der er nødt til at gøre os mere energiske og give os livsglæde i vores liv. Det er også noget af det, der faktisk er med til at reducere stress, ved vi en hel masse om i dag, fordi vi er begyndt at forske i empati og hvad det gør ved os. Så hvad er empati? Hvilke kvaliteter er der ligesom ved empati? Kan vi træne empati og træne den muskel? Og ja, det kan vi. Så det vil jeg fortælle dig noget om nu. Hvad er empati? Og, og,
og hvad kan vi gøre for at blive mere empatiske som mennesker. Så tænk lige lidt over spørgsmålet, hvad er egentlig empati? Altså, vi går tit rundt og bruger ordet empati og sympati. Hvad er forskellen på empati og sympati? Men i første omgang, hvad er empati i virkeligheden? Og empati, kan man sige, empati bor først og fremmest i vores krop. Empati, vi har sådan en vagusnerve, hedder det, der forbinder hjernen ned til vores hjerte. Og empati bor i virkeligheden i det her, det er sådan det største nervebund, vi har i kroppen. Og vi kender det alle sammen, at hvis vi ser, hvis vi for eksempel ser nogle redningsmænd, der kravler ned i et hul og henter nogle dyr op, eller nogle børn, eller vi ser fra 9-11 dengang, og vi ser sådan nogle billeder i historien, så får vi alle sammen næsten en klump i halsen, og vandet stiger i øjnene, og vi får hjertebanken, og det er simpelthen blandt andet et udtryk for empati. Så det siger lidt om, hvordan empati faktisk bor i vores krop. Og empati defineres som evnen til at sætte sig i den anden sted. Altså sætte sig i andres sko, kan vi også sige. Ikke? Og man kan sige, for at vi kan sætte os i andres sko, så må vi starte med os selv. Og først og fremmest have evnen til at sætte os i vores egen sko. Lidt ligesom vi kender det, at hvis du vil elskes af andre, så må du elske dig selv. Eller hvis du vil have kontakt til andre, så er det fuldstændig afgørende, at du har kontakt til dig selv. Så det starter altså hos dig. Og empati er en evne, vi er født med. Altså, at vi fødes som babyer i fuld integritet og med evnen til at være empatiske. Det er faktisk vores primære instinkt. Vi ved godt alle sammen, at der var en, der hed David, der skrev noget om, at konkurrenceevnen var, altså survival of the fittest, det var sådan det primære instinkt i mennesket. Men før det havde han faktisk skrevet en bog, der handlede om, at det han primært så som sådan det største instinkt i mennesket, det var faktisk vores evne til at være empatiske. Så vi har det alle sammen i boende i os. Og det vil sige, at det er noget, vi kan hente frem igen, hvis ikke vi allerede praktiserer det og er empatiske mennesker. Fordi langt de fleste af os vil selvfølgelig sige, at jeg er et empatisk menneske. Altså, jeg har ikke rigtig mødt nogen, der vil sige, det er ikke. Og ellers så er der virkelig noget galt. Men man havde faktisk lavet sådan en undersøgelse med psykoterapeuter, hvor de skulle vurdere sig selv, hvor alt efter, hvor empatiske de var. Og så spurgte man også deres klienter efterfølgende, hvor empatiske de var. Og psykoterapeuterne havde simpelthen en evne til at rate sig selv lige lidt højere på, og empati, de scorede sig selv lidt højere, end deres klienter rent faktisk gjorde. Og det siger lidt om, at vi måske godt nogle gange kan overvurdere, hvor empatiske vi er. Men når vi taler om empati, så kan man sige, at der er tre sådan kvaliteter, der kendetegner empati. Og det er først og fremmest det her, som jeg lige har talt om, evnen til at sætte sig i den andens sted. Og rent som konkret, hvordan gør vi det? Så kan man tænke, for eksempel hvis dit barn eller din veninde siger, ej, jeg er bange for et eller andet, eller der er et eller andet, jeg synes, det er virkelig ubehageligt. Så kan vi tit, det vil jeg lige tale om i dag, så kan vi tit finde på sådan noget og sige, nej, men der er jo slet ikke noget at være bange for, eller det skal du slet ikke, jeg passer på dig. Og når vi gør det, så møder vi faktisk ikke det andet menneske empatisk. Fordi det, der også er ved at være empatisk, det er faktisk, at vi anerkender den andens følelser og anerkender den andens oplevelse i verden. Så det vil sige, at hvis dit barn står og er bange, eller din veninde, så er det empatisk træk i virkeligheden at anerkende det ved at sige, ja, jeg kan godt se, du er bange, eller ja, du er bange. Hvad er du bange for, eller hvor kan du mærke, du er bange? Men altså simpelthen at anerkende, at det andet menneskes følelser og oplevelser i verden er sande. Det er en måde ligesom at forbinde os til hinanden på, så kan vi begynde at mærke hinanden. Og en anden kvalitet ved empati, det er faktisk at forholde sig åbent og nysgerrig. Man kan også sige, at det modsatte af empati, det er at være dømmende. Altså fordømme hinanden og dømme. Fordi når vi er, eller det der ligesom kendetegner empati, det er altså, at vi nysgerrigt går til hinanden. Og det vil sige, for eksempel, hvis der er nogen, der kører i trafikken, vi kommer til at dømme hinanden, når vi kører ud i trafikken, og der er nogen, der kører virkelig hurtigt, eller virkelig langsomt, det kan også være virkelig irriterende. Men hvis der er nogen, der rejser og strider i trafikken, så kan vi være sådan, hvad laver I, og det er farligt. Og man kan sige, et empatisk træk her ville være lige at stille sig selv spørgsmålet, hvad er mon grunden til, at de kører så stærkt? Altså, kunne man forestille sig, hvis nu vi vidste, at grunden til, at der er en eller anden fører, der kører afsted helt vildt hurtigt, er, at personen lige har fået et opkald om, at din bedstemor er kommet på hospitalet, skynd dig herhen, hvis du vil nå at sige farvel, så vil mange af jer jo have det sådan, okay, selvfølgelig er det ikke sikkert at køre hurtigt i trafikken, men vi vil have en større forståelse af,
Hvorfor kører han så stærkt alone, som hun gør? Og omvendt, hvis det er en, der kører langsomt, så kan man sige, hvad sker der? I virkeligheden ved vi måske ikke, at der sidder to børn, og vi har taget livet af hinanden på bagsædet, så derfor kommer føreren til at køre lidt mere langsomt. Så man kan sige overordnet, så handler empati også i virkeligheden på den måde om at sætte os i hinandens sted ved at gå mere åbent og nysgerrigt til værks, og kunne sige, kunne forestille sig, hvad er mon grunden til, at det her menneske gør, som det gør. Jeg var på sådan et kursus for noget tid siden, hvor det var sådan et ridekursus, ham, som skulle undervise os, det havde været booket et helt år, og to dage før, så aflyser han ligesom virkelig mange af de her sessioner, han havde med den her store gruppe, der var fløjet helt fra Danmark. Og folk blev jo super vrede og gale på ham, og altså alt muligt. Du ved, folk fik det virkelig skidt og blev sure. Og så talte jeg med ham og gik over og spurgte ham om, hvordan kan det egentlig være? Altså, der er jo ikke nogen, der har lyst til, at en hel gruppe danskere skal være sure på dem. Og da jeg så spurgte ham om, hvad sker der, eller hvordan kan det være, du aflyser, så viste det sig, at han selv skulle ride nogle stævner, som rent faktisk gjorde, at han kunne kvalificere sig til at kunne ride OL, som har været en drøm for ham for altid, og han var jo frygtelig ked af, at han blev nødt til at aflyse. Og det er ikke for at skulle forsvare ham, eller at det ikke er problematisk at aflyse, men det er for at sige, at der er altid en grund. Og vi mennesker gør altid det bedste, de kan med de ressourcer, vi har lige nu i nuet. Så altså både at sætte sig i den anden sted, gå til hinanden meget mere åbent og nysgerrigt, er nogle måder at begynde at være mere empatiske på. En tredje ting er faktisk også at være opmærksom på andres følelser. Altså, og egentlig sige højt, hvad det er, hvis den går rundt og fornemmer hos hinanden. Fordi at vi kan faktisk godt mærke hinanden, os mennesker. Vi kan godt mærke, hvordan hinanden har det. Rigtig tit, så er vi bare lige lidt for travlt, eller er i gang med noget andet, til sådan egentlig at fornemme den, som vi også har talt om tidligere, den kalden, der kan være, eller den sådan stemme ind i, der siger, noget siger mig, når jeg kigger på ham, eller ser ind i hendes øjne, så kan jeg godt se, at hun måske virker lidt trist, men så går jeg ligesom videre med min dag. Og man kan sige, noget af det ved at være empatisk, det er faktisk at begynde at kalde det, man oplever. Så det vil sige, og en anden ting, det er også, at ofte som mennesker, der oplever sorg, altså som faktisk har en sorg, fordi der er sket et eller andet frygteligt i deres liv, de kan godt komme til at føle sig en lille smule ensomme, fordi vi ikke rigtig går til dem. Vi kan ikke finde ud af at være med de svære følelser, mange af os. Vi synes, det er svært at spørge ind til, når nogen har oplevet et eller andet forfærdeligt, eller jeg kender nogen, der har mistet et barn. Og der er rigtig mange, som så ikke ligesom kan gå til dem og tale med dem, fordi vi er bange for at komme til at sige det forkerte. Men det er faktisk det værste, vi kan gøre. Og det værste, vi kan gøre, er også, når vi oplever nogen, eller vi fornemmer, der er et eller andet med nogen, egentlig bare ignorere dem og lade, som om det ikke er der. Så et empatisk træk ville være at sige, hey, jeg har en fornemmelse af, at du ser ked ud af det. Er det rigtigt, kan vi så sige? Fordi det er jo ikke sikkert, at personen er rigtigt. Det går, hvad man tænker, nej, når jeg var bare lige i gang med et eller andet. Men ofte, når vi møder hinanden, og vi lige giver lidt ned og er der for hinanden, og man sådan spørger ind, så er det jo en måde at møde et andet menneske på. Og også være en af dem, der er med til at kunne kalde det, der foregår rundt omkring. Der går måske et barn rundt, der har det dårligt. Der går måske en rundt på arbejdspladsen, der har det dårligt. Og et af kendetegnene ved at være et empatisk menneske, det er altså ved at begynde at sige det højt. Det vi fornemmer, tag det for gode varer og sige højt, hvad du oplever og hvad du mærker. Og det er faktisk sådan med empati, at når vi laver studier på det her, så kender det sikkert også, at hvis nogen klemmer, jeg så en, der klemte fingeren ned i bildøren her til morgen, altså sådan knaldede bildøren ind over fingeren, det er lige før, man gør sådan, au, man kan jo mærke det på sig selv. Altså, eller hvis vi ser nogen, der falder og slår sig, så vi får det altså. Vi kan næsten ikke holde ud at se på det. Og det er altså også vores empati, der gør det. Og det kan vi videnskabeligt forklare ved nogle spejlneuroner, vi har oppe i hjernen, og det er en helt anden historie. Men det er bare for ligesom at sige, at vi kan faktisk mærke, faktisk næsten fysisk, hvordan andre mennesker har det. Så det der med at begynde at træne sin empati, er i virkeligheden det er virkelig godt for vores forbundethed og vores følelse af at føle os samhørige med andre mennesker. Det kan være i parforholdet, hvor vi kan komme tættere på hinanden, selvfølgelig komme tættere på vores børn og på vores venner. Når vi begynder at kunne tale sammen, kan man sige, om de følelser, vi har, og sådan som vi går rundt og har det. Fordi det er noget af det, vi oftest kommer til at glemme, det er faktisk at se hinanden og mærke hinanden. Det kan også være en af de grunde til, at nu har der været en masse omkring krænkelser. Og der er heller ikke nogen mennesker, ligesom der ikke er nogen, der har lyst til at sige, at det ikke er empatiske, så er der ikke nogen, der har lyst til at sige, at jeg er bare sådan en, der går rundt og krænker. Og jeg tror heller ikke, der er nogen, der har lyst til at gå rundt og krænke nogen bevidst. Men det er noget, vi kan komme til, fordi det simpelthen går en lille smule for hurtigt.
fordi vi ikke får mærket efter. Og noget andet er, at vi heller ikke er sådan super nuanceret i forhold til vores følelsesliv. Og højst sandsynligt, fordi det aldrig er noget, vi sådan rigtig har lært i virkeligheden. Vi lærer alt muligt andet i skolen. Vi lærer også en lille smule, vi begyndte at lære lidt mere om det her med at kunne aflæse vores følelser og mærke, hvordan vi har det og tale om det. Men en måde, man kan faktisk næsten sige, at mange af os er en lille smule farveblinde, når det handler om følelser. Vi kender ligesom sort-hvid, rød-blå, hvilket svarer til at være med på, at man kan være gal, man kan være sur, man kan være ked af det, man kan være glad. Men der er jo tusindvis af følelser ind imellem det. Der er en masse nuancer og mellemtoner, som er en hel masse følelser, som vi med fordel kan begynde at blive bedre til at mærke i os selv og hinanden. Simpelthen for at få mere livfuldhed. Altså for at få flere toner med, få flere farver og få flere sådan aspekter med af, hvad livet handler om. Så en måde, man kan begynde at træne empati, hvis vi nu skal gå den vej og sige, hvordan kan jeg så træne den her muskel? Det er altså ved blandt andet at udvide sit ordforråd eller sit vokabular omkring sine følelser. Og hvordan kan man så gøre det? Det kan man gøre på flere måder. Man kan gøre det enten ved at printe en liste ud med mange følelser, og sætte sig ned og begynde ligesom overhovedet at kigge på, hvad er der egentlig af følelser. Det kan også være, at på din mobiltelefon har du sådan nogle emojis, det har mange af os i hvert fald. Det kan også være at sætte sig og kigge på alle de der emojis og tænke, hvad, man har lavet en masse emojis, og hvad betyder egentlig de der emojis? Nogle af os kan have det sådan, hvad betyder den? Og vi aflæser måske noget forskelligt i de der emojis. Det siger også noget om, hvordan vi kan gå galt af hinanden. Ikke? Man sender en eller anden emoji, og den anden forstår det ikke rigtigt. Men i virkeligheden at kunne begynde at sætte sig ned og kigge på, hvad betyder alle de der forskellige ansigtsudtryk? Hvad er det egentlig for nogle følelser, der er bag? Det kan også være, at vi, altså en god idé er også at i stedet for at læse faglitteratur, hvis du gør det, så skift over til nogle romaner for en tid. Altså læs en masse romaner, biografier, memoirs, læs omkring folks følelser. Det giver også en anden indlevelse og forståelse i, hvad er det egentlig for nogle følelser, vi alle sammen går rundt og oplever. Fordi der er jo rigtig stor forskel på at være overrasket, være bange, være mellemfornøjet, være angst, være stolt, være eksalteret af glæde, eller bare være okay. Altså, så der er en palette af følelser til vores rådighed, som vi med fordel kan gå ind og træne. Man kan også se nogle film. Altså, det er faktisk også sådan, at når vi sidder og ser film, hvis du sidder og ser en Netflix-film, så vær også lige lidt opmærksom, fordi der er også det her, altså hvis vi virkelig køber ind på det her med, at vi kan mærke, hvordan hinanden har det, og det kan vi efterhånden bevise videnskabeligt, så når vi sidder og ser tv-serier, eller vi ser film, som er meget melankolske, eller voldsomme, eller voldelige, eller triste, så smitter de følelser rent faktisk også. Fordi vi sidder og faktisk gør det, vi overtager de følelser, når vi mærker ind i det, vi ser. Vi kender det måske, du sidder måske og griner med, eller du græder, når der sker noget, eller du er ligesom med din hovedperson. Det er lige før, jeg nogle gange kan have sådan, at jeg sidder og taler med, for jeg bliver så optaget af, hvad der sker. Og det er klart, hvis ikke vi er vokse ved hævelågen og får afgrænset os, så kan vi overtage de følelser for de film, vi for eksempel sidder og ser. Og hvad er problemet med det, kan man måske sige. Der er ikke noget stort problem med det andet, end at vi igen kan være lidt opmærksom på, hvad det egentlig er, vi går rundt og mærker i vores liv. Og tilbage til det her, vi kommer til at tale rigtig meget om, hvordan vil vi gerne have det? Altså, hvad er det for nogle følelser, du gerne vil have i dit liv? Og hvis ikke du gider at gå rundt, jeg har lige siddet og set en lang serie, som handler om en hel masse død og udlykke, ødelæggelse. Jeg kunne simpelthen mærke, at mit humør blev dårligt. Jeg kunne simpelthen mærke, at det var ikke sundt for mig at sidde og se det her om aftenen. Jeg blev simpelthen i dårlig humør og en lille smule trist af det. Så der er sådan noget efter. Der er noget, der ligesom hænger i, kan man sige. Vi kaster noget af os, og det gør vi mennesker. Så derfor er det lidt vigtigt at være opmærksom på, hvordan vi egentlig har det indeni, og hvad det er for nogle følelser, og hvad det er for nogle indre stemninger, vi har. Og når vi taler empati, så det her med at begynde i virkeligheden at kunne være sammen på en anden måde og føle os mere forbundet til hinanden, er noget af det, som vi kan begynde at være mere opmærksom på. Så vi simpelthen kan møde hinanden og os selv frem for alt mere empatisk. Det vil sige mere anerkendende, mindre dømmende, mindre vurderende, men mere åbent og nysgerrigt over for hinanden. Nu skal jeg se, om jeg får det hele med, eller om der er mere, jeg gerne vil sige. Nej, jeg tror jo, en sidste ting, jeg har lyst til at afslutte med, det er, at det smitter selvfølgelig også heldigvis. Altså, empati handler ikke kun om alle de svære følelser. Empati handler i den grad også om alle de glade følelser. At kunne være der for hinanden, når nogen siger,
ej, jeg har det simpelthen så godt, eller der er sket det og det, så kunne ligesom gå med på den glæde og være der for det mennesker og kunne glæde sammen, er jo lige så vigtigt, som at vi kan tale om de svære ting og være der for hinanden, når noget er svært. Og det er faktisk sådan, at der er alle mulige undersøgelser, der viser, at babyer og børn, de griner. Hvor mange gange tror du egentlig, babyer og børn griner om dagen? Slag på tasten. 200? Nej, det er tæt på. 300. Okay. 300 gange ved man faktisk, at børn og babyer griner ligesom sådan en følgesvend for børn i deres leg og i deres hverdag. Og hvor mange gange griner vi voksne så? 20 gange. Nå. I gennemsnit. Det er godt nok ikke meget. Ja. Men man kan sige, den livfuldhed og det grin og den glæde, som børn, jo fordi vi igen er fødesympatiske, det er simpelthen noget, der langsomt bliver hævet ud af os igennem vores liv, fordi vi får mere og mere travlt, og der er alt muligt andet, vi skal end bare være til stede og nyde vores liv, som børn jo ofte er rigtig gode til, så forsvinder grinet og livsglæden altså også en lidt bit smule. Så tilbage til det her med, hvorfor det er så vigtigt at være empatisk. Mest af alt i virkeligheden for at kunne få livsglæden tilbage, og kunne få livsenergien tilbage, og for at kunne fjerne os fra noget af alt den stress, og det vores hverdag byder på, som vi ikke vil have, og begynde at gøre og give os selv noget meget mere af det, vi faktisk gerne vil have. Derfor er empati og kontakt vigtigt. Og vi har indgået et samarbejde, Mi og jeg, hvor vi gerne vil give videre. Det er også, at vi er så glade for, at du er med os her i dag. Vi vil gerne give videre til dig de bedste strategier og de vigtigste indsigter omkring det at leve et liv, hvor du virkelig er hjemme i dig selv, og hvor du er i balance, og du er i kontakt med glæden og roet og nærværet og det meningsfulde i dit liv. Og derfor er vi her i dag. Så lyt endelig med og se den næste video, vi sender dig, hvor vi kommer til at fortælle dig om, hvad er det egentlig, vi har på hjertet, hvad er det, vi har brugt rigtig mange måneder på, helt tilbage fra tidlig forår, på at designe til dig, der er interesseret i det her liv, som bliver meningsfyldt, og hvor du får plads, hvor du får livsplads, og du står ved dine styrker, og du finder dine grænser, og du er klar over, hvem du er i det her liv, og hvordan du gerne vil folde ud på dine præmisser, men mere om det, hvis du ser med næste gang. Nu er der måske nogle af jer, der tænker, jamen, jeg kan ikke sådan rigtig involvere mig i det her, og committe mig til noget, som I kommer med, fordi der er ikke nogen, der støtter mig. Og det kender jeg godt, det er også noget, jeg hører rigtig meget på vores uddannelser her i huset, det er det her med, at meget af vejen, så at dem, der holder allermest af os, er dem, der støtter os til sidst. Fordi de jo nogle gange, når vi i hvert fald når vi går nye veje, fordi de holder os så meget af os på den måde, som vi er. Det er jo en god ting. Så det her med, når vi sådan forandrer os, når vi siger, nu, som jeg gjorde i sin tid, hvor jeg valgte at tage til USA, nu tager jeg til USA og uddanner mig, så var folk sådan, nej, du skal da blive her, og du er lige i gang med, og la la la. Og prøve, altså det, der kunne føles for mig, som at blive holdt tilbage, men som i virkeligheden var et udtryk for kærlighed, men jo ikke følte sådan. Så tænker du det her med, jeg føler mig ikke støttet i at prioritere mig selv. Så husk, at starter altså hos dig. Der er faktisk ikke andre, der rigtig ægte kan støtte os ind os selv. Andre kan godt hen ad vejen ligesom joine det, at du er god mod dig selv, men det starter god ved dig selv, men det starter hos dig. Der er også det her med, jamen okay, det nye ukendte værdige, altså det her med, at jeg skal lære at være empatisk, og jeg skal stå ved mig selv, og jeg skal gå de veje, jeg ved, der er mine. Altså, det er jo lidt ligesom at gå ind i en jungle, kan det næste føles, hvor man tænker, jeg ved jo ikke, hvad det byder på. Betyder det så, at jeg mister min økonomiske tryghed, eller betyder det så, at dem, der holder af mig, forsvinder, eller betyder det så, at jeg mister mig selv, eller altså, hvad kan det betyde? Der vil vi bare sige, at det er, vi har oplevet efter at have uddannet og trænet og coachet så mange mennesker sidste mere end 20 år, det er bare, at jo mere du tør gå ind i det ukendte, jo mere tryg bliver du. Fordi når vi holder fast i sådan nogle overfladisk trykkede strukturer, hvor vi tænker, at det er det rigtige job, eller den rigtige partner, eller at vi får den rigtige adresse, eller går i det rigtige tøj, eller hvad det nu er. Altså når vi tror, at det er det, der er tryghed, så er vi faktisk i virkeligheden utrygge på lang sigt, fordi vi bliver desillusioneret. Vi finder ud af, at det var ikke det. Det var ikke adressen. Det var ikke, hvilken skole mit barn gik på. Det var ikke, hvad der kunne skrive som titel på mit visitkort. Det ved jeg godt, at vi ikke har så mange af mere, men dengang havde det nederst til min mail. Og når vi finder ud af det, så er det jo den her anden tryghed, den vi gerne vil introducere og træne jer i og gøre nysgerrig på, som er sådan en eksistentiel tryghed af at vide, at du har plads i livet, og du må gerne leve det, som du kan mærke er rigtigt for dig. Ikke for de andre, men for dig. Og det kræver altså noget.
Og så er der måske nogen, der tænker, men er det værd? Er alt det, jeg risikerer, nu går det jo lige så godt. Og jeg var til en middag, hvor jeg talte med en kvinde, som sagde, jamen, jeg ved jo ikke, hvad det er, jeg får. Så man kan jo også miste noget ved at vælge sig selv til, fordi man ved jo ikke rigtigt, hvordan det føles. Og prøv bare en gang lige at tænke over den linje en gang med den sætning, for det kan virkelig gå hen og blive en livsløg, hvis man tænker, jeg kan ikke vælge mig selv til, jeg kan ikke gå den vej, jeg kan mærke, der er min, fordi jeg ved, hvad jeg har, men jeg ved jo ikke, hvad jeg bliver. Nej, men hele livet, jeg kan huske, vi havde faktisk en gang på et kursus, vi var i længerevarende kursus, vi var på sammen i USA, hun sagde, you're always ever, never ending becoming. Altså, du er altid i gang med at blive mere og mere dig selv. Nogle gange tænker vi det som noget forbeholdt børn. Altså det der med, at det er børn, der er ved at blive til noget. De er ved at blive preteens, teenager og voksne. De er ved at få en uddannelse. De er ved at... Men det er jo ikke rigtigt. Du er, uanset hvad alder, uanset hvor du står i livet, hvad du laver, always ever becoming. Altid i gang med at blive mere dig selv og komme mere hjem. Og mere hjem er sådan et abstrakt ord, men helt konkret betyder mere hjem, at du kender dine grænser, du kender dit indre landkort, du kan se, hvad der venter i horisonten, og har håb og mod omkring at gå i den retning. Du er okay med at sige ja, du er okay med at sige nej, det er sådan set det samme for dig, fordi du gør det, der er rigtigt for dig, og du er i kontakt med dig selv, og dermed også andre. Altså, også andre derude, det starter her, den kontakt. Så det er i høj grad det værd. Det kan vi i hvert fald virkelig stå inden for alle de mennesker, vi har arbejdet med gennem tiden. Så med de ord for nu, tænker jeg, at vi siger tak lige for nu. Og så husk at se med i vores næste video, hvor vi, hvor vi sender dig hele den her, det, vi har arbejdet på det sidste lange stykke tid, med vores kompetencer slået sammen med, for vi har taget en lang pause, fordi vi har dykket ned i hvert sit. Og nu er vi klar til at i det, vi kan sammen give det bedste af det, vi har til dig. Det fortæller vi om i det næste video. Men indtil da, så må du rigtig gerne skrive for dig, hvordan det her med empati landede. Hvordan fylder empati i dit liv? Har du nemt ved at mærke det? Er det svært? Ved du overhovedet, hvad det er for dig? Altså, du kan også mærke ind i, hvornår synes, altså en god øvelse er faktisk at begynde at lige mærke ind i, hvornår synes jeg egentlig, at jeg bliver mødt og hørt? Fordi mange af os har tit sådan en klage på, at vi synes ikke, vi bliver hørt og mødt af nogen derude. Så hvornår gør vi? Altså, hvornår bliver vi mødt og hørt? Og hvad kan vi selv gøre for faktisk at høre og møde andre mennesker? Fordi igen, det er sådan noget, vi vil det simpelthen så gerne. Og vi ved næsten dybest set, at vi virkelig har brug for det, og det er godt for os. Men hvordan gør vi det? Ja, det er en super god øvelse. Og der må du gerne skrive, hvordan går det? Og hvor er det, du føler dig hørt og mødt? Er det måske helt tilfældigvis af apotekeren, når du forklarer ham eller hende noget, du har med din ører? Eller er det altså, din bedste veninde? Eller er det dit barn? Eller en kollega? Eller ingen steder? Eller er dig selv? Det kan også være et blik. Der var en, der lige så dig på det tidspunkt, eller kommunikerede et eller andet med øjnene, da du stod i køen, som gjorde, at du sådan virkelig blev genkendt og set af et menneske. Så det er rigtigt, det behøver ikke at være kun dem, du ligesom har tæt på. Det kan også være mennesker derude. Og bare en lille ting, så er det selvfølgelig også noget af det, vi kommer til at give dig meget mere om. Altså virkelig at træne det her med, hvordan kan vi møde hinanden? Hvad kan man sige? Og hvordan kan man være meget mere empatisk? Så skriv endelig, hvordan har du, hvis du har følt dig hørt og mødt, hvad har du sådan nogle referencer for det, eller hvordan kunne du godt tænke dig at skabe nogle flere referencer? Nu skal jeg også prøve på, hvordan det føles. Del det gerne med os, hvis du er imod på det. Okay. Og hvis du har spørgsmål til alt det, vi har fortalt dig om i dag og sidste gang, og du kan jo gå tilbage og se den sidste video, som sagt, så endelig, så kom med dem, så svarer vi på dem. Enten på mailen, eller her i videoen. Med de ord, så er det vel tak for nu, tænker jeg. Ja, tak fordi du så med. Og god dag til dig derude, hvor du end er.